Goddag og velkommen til den her opdatering på vores Markets Challenge. Mit navn er Peter Søndergaard, jeg havde ved Real Trading Danmark, og det her er jo en fortsættelse af den serie, vi startede tilbage i januar, hvor vi vil prøve at sammenligne investoren, swingtraderen og ham, som investerer i optioner, og se, hvem der har mest succes på markedet i år af de tre. Sidst jeg lavede en video var tilbage i april måned, hvor jeg kiggede på marts måneds resultater. Siden da er der sket en hel masse ting, og jeg har en lidt dårlig samvittighed over ikke at komme videre med den her challenge her. Jeg har selvfølgelig taget en hel masse handler, jeg har bare ikke fået dem samlet og fået lavet en video. Og det er der to årsager til. Den ene er menneskelig, den anden er lidt mere force majeure, som man kan sige. Det menneskelige er, at formålet med de her videoer, den her videoserie, er jo egentlig at forlænge den challenge, jeg havde sidste år, hvor vi kun kiggede på credit spreads, og så prøve at sammenligne de her tre måder at handle på, fordi at vi ved Real Trading, vi laver jo rigtig meget swing trading og handle med optioner, så vi vil egentlig gerne vise, at man som minimum kunne lave lige så mange penge på trading, både med swing trading og med optioner, som man kan ved bare at investere og glemme aktierne, eller bare sætte dem op. Lad dem stå på sin konto. Det viser sig så imidlertid, at vi er gået ind i et særligt år i år, hvor investorerne har haft særligt gode kår, eller også har jeg bare været super god til at vælge nogle gode aktier. Fordi at meget tidligt på året, så kunne vi jo se, at investoren han er kommet langt foran, og ham der tradede jeg, han var så langt bagefter. Så det var sådan lidt svært for mig at motivere mig til at lave de her videoer. Det var den menneskelige. Den anden del er lidt mere force majeure, fordi det er skete jo ikke værre bedre, end at vores hjemmeside gik ned, og jeg har brugt i hvert fald 2 måneder på at bygge hjemmesider, det er ligesom der, mit fokus har været. Og oven i alt det, ja, der gik min nye computer så ned, og har været nede i 2 måneder, så jeg har først lige fået den tilbage den her uge her, så forhåbentlig så går det her med at lave video lidt nemmere fremadrettet. Så en hel masse dårlige undskyldninger for, at vi ikke har fulgt op på den her market challenge. Heldigvis havde vi nogle medlemmer, der prikkede til mig, min dårlige samvittighed, hvad skal vi ikke snart høre om den her market challenge? Så det gør vi så her. For dem af jer, som ikke har været med før, så lad os lige recap, hvad det her handler om. Vi har 3 investorer, eller 3 trader. Hver har 100.000 kroner, og de investerer på 3 forskellige måder. Den første, han investerer langsigtet, det vil sige, at han køber og holder nogle ETF'er og nogle aktier, det kigger på om en sekund, og så rører han ikke ved dem, uanset om det går op eller ned, han rører ikke ved dem i løbet af det her år, så kan vi bare følge den, det er egentlig ganske kedeligt. Og så ser vi i slutningen over, hvordan det er gået. Den anden, han swing trader, det er jo ligesom det, vi gør her ved Real Trading. Og det vil sige, at vi prøver at udnytte de her bevægelser, der er i markedet. Vi følger den tekniske analyse, det er det, vi bruger til at komme ind og ud af aktierne. Og vi bruger en relativt stram risikostyringsmetode, det hedder R-metoden. Det kommer vi ind på lige om lidt, når vi kommer over til swing trading. Den sidste, det er en lidt mere avanceret strategi, vi anvender der. Der bruger vi optioner, det vil sige aktieoptioner, hvor vi har en noget avanceret strategi der, hvor vi køber og sælger optioner op mod hinanden, og derved skaber en omsætning. Det kan du se lidt mere om i tidligere videoer. Så alt sammen noget, som vi egentlig bedriver her ved Real Trading. Men skal vi ikke hoppe over og se lidt på de forskellige? Vi starter med investoren. Jeg har hoppet ned i hjørnet. Investoren, han har købt de her 3 ETF'er, 2 aktier, og så har han egentlig bare lænt sig tilbage og sagt til sig selv, det klarer sig selv. Det vi har købt op i, det er en OMX25 ETF, det er en globale aktier ETF, så er det en S&P 500 ETF, så er det Novo Nordisk, man kan næsten ikke handle aktier i Danmark uden at eje Novo Nordisk, og så var det C-Brain, som vi havde hernede. Og hvis vi kigger her på resultaterne, så kan vi jo se, at det gik hurtigt godt for investoren. Han var oppe 1. januar med godt 5%, og det var jo meget godt, og det var jo ført an af særligt enkeltaktierne her, Novo og Seabrain. Hopper vi videre til marts måned, så kan vi jo se, at Seabrain i særdeleshed skubbede investoren frem. Han var oppe over 17.000, og helt vildt gik det jo så, da vi kom frem til april, hvor han var oppe næsten 24.000. Så tog Seabrain sig et ordentligt dyk herhen i maj måned. Vi var nede et godt stykke vej, og det var der, hvor vi var lavest nede, 14.000 kroner, og vi er nu sådan, lige nu ligger vi omkring 18.000, vi lukkede maj måned med godt og vel 19.000. Så alt i alt,
en meget, meget hæderlig omsætning for investoren, som jo, ikke har rørt en fing. Vi hopper over Trading New. Vi starter med Seabrain her, fordi det er den, der var interessant at se. Vi kan jo se her tilbage i april, der gik de super godt. Altså her i slutningen af marts var vi oppe i kurs 390. Virkelig god tur op, vi havde fået her. Siden af, så har vi så solgt af igen. Og det er jo det, som gør forskellen for en trader og en investor. Investoren, i hvert fald den langsigtede, som ikke rigtig vil gøre noget i sin aktie, han sidder på en god tur op, men så sidder han altså også på tur ned. Traderen, som jeg vist nok også sagde i sidste video, jamen, han ville så sigte efter at komme ud her. Har der været nogle tegn på, at vi skulle ud her? Ja, det var det faktisk, det var en fire dage her med lange øvre væger, og så det her, den her hurtige tur ned her, det er i sig selv en indikation på, at nu skal vi længere ned, og ganske rigtigt. Vi ligger nu hernede i kurs 449, og stadigvæk en lille smule plus på kontoen, vi kom ind herover den 8. januar, så der er altså en lille plus, men ikke nær så stor, som vi havde før. Hvis vi går op og kigger på OMX 25, så har vi jo her en ETF med god, stabil vækst. Ja, den har kørt lidt sideværs her siden maj, midt i maj, men dog stadigvæk. Hvis vi kigger på vores globale aktier, også rigtig fin vækst, vi har på den. S&P 500, virkelig god vækst her, også vi ligger heroppe ved all-time high i øjeblikket. Og Novo, ja, gode gamle Novo, har været oppe og sat all-time high her tilbage i 26. juni, og har solgt en lille smule af, efter Joe Biden han mente, at deres medicin var for dyr, men sådan må det være. Bestemt også en rigtig fin profit på Novo. Så hvis vi hopper her tilbage, samlet set 17.874 er vi oppe som investor. Det er faktisk meget fint. Det er faktisk meget fint. Det er noget mere, end det man kan forvente i løbet af sådan en normal aktieår. Vi hopper over og kigger lidt på swingtraderen og se, hvordan han har klaret sig. Hvis vi hopper herover, så kan vi se, at swingtraderen han har altså taget en hel masse handler. Også det er blevet til godt og vel 50 af dem. Og vi kan se, at vi kan se på farverne herover, der er nogle vundne og nogle tabte handler, og det er som det skal være. Der har været nogle lange streaks med tab, det har været træls, og der har været nogle gode streaks med gevinster også. Det har været dejligt. Men vi er faktisk ikke kommet ud med et særligt voldsomt godt resultat. Vi er på godt og vel 3,5 R. Eller svarende til 3,5% af kontoen. Hvis vi lige går her på vores samler herover, så er det lidt nemmere at få overblik over over swingtraderen her. Jamen, vi har taget, vi sigter efter, at vi vinder på halvdelen af handlerne, og vi taber på halvdelen af handlerne. Lige nu, så har vi tabt vi har vundet 23 handler, og vi har tabt 27, så det er godt og vel 50-50. Udfordringen er, at hvor vi jo sigter efter at tabe mindre end 1 R, 1 R hos os, det svarer til cirka 1%, og hvordan vi udregner det her, det skal jeg nok forklare dig om et øjeblik. Vi regner med at tabe mindre end der, og vi regner med at vinde mere end der. Men det har vi faktisk ikke gjort. Vi har været nødt til at lukke nogle handler, inden vi nåede i 1R, simpelthen fordi vi blev stoppet ud derop. Og det er jo, hvad det er. Når man kigger lidt på markedet, som vi gjorde lige før, altså hvis vi kigger på TradingView her, kigger på, lad os sige, OMX 25 eller S&P 500, så undrer man sig over, hvorfor har det været så svært at være swing trader her? Men det har det været, fordi at enkeltaktierne, de ser altså lidt mere volatile ud, og vi er simpelthen kommet ind de forkerte steder i nogle af aktierne her, ikke også, og valgt nogle forkerte aktier, der er kommet ind og været uheldige med nogle nyheder eller et eller andet, bliver stoppet ud. Det er sådan, det er. Og det prøver vi selvfølgelig at gøre bedre næste måned. Det her, det er usædvanligt dårligt resultat i forhold til det, vi plejer at have. Vi kan se her, hvordan det er gået sådan for måned for måned. Vi startede jo i 0 i januar, så 1. februar, jamen der havde vi lavet godt og vel 1 R, eller 707 kroner. Næste måned i marts, jamen der var det faktisk gået meget fint. Der var vi oppe 4% her 1. marts. Det var været en god måned. Februar, det kan vi også huske tilbage, at januar og februar, det var faktisk nogle gode måneder. April, jamen der satte vi så faktisk lidt til igen. Den var lidt mere, at vi kan huske tilbage. Igen her, en god idé faktisk at gå tilbage og se, hvordan så april egentlig ud på markederne. Vi har handlet så mange forskellige aktier,
at det hjælper, det giver ikke mening at gå ind og se på det ene. Men vi kan se her en god forklaring på det. Vi ser her i januar og februar, der er det gået godt op, og så her i april, jamen der går det, der er det jo så gået ned, ikke? Og det er så her vi har måske, når vi har vores trendvendinger, det er jo typisk her, vi bliver stoppet ud. Og måske har vi været lige stedige nok på en bullish på vej ned her i under sådan en korrektion, vi har her. Og det er jo sådan her. Men ikke desto mindre, så satte vi nogle penge til der. Og igen i maj, så vi gik faktisk fra at være oppe 4% til at være nede 1,5%. Og det er jo træls. Og så har vi vundet lidt igen her i maj og i juni. Der er vi så oppe her lige omkring 3,5%. Er det tilfredsstillende? Nej, det er det på ingen måde. Det vil vi gøre bedre her i næste halvår. Det er der ingen tvivl om. Vi har i teamet sat os ned og sagt, okay, nu må vi lige stramme op på de her swing trades her. Så sådan er det for swing traderen. Vi sigter efter godt en 12 års penge. Det her, det afspejler ikke helt de handler, vi har taget i Real Trading i det. Vi jo lukker en del i januar, som faktisk gør, at vi er op 12%, godt og vel, 11,98% på vores aktier over ved Real Trading. Så der er en lille forskel, som vi lige skal se på. Den sidste, vi kigger på, det er jo så credit spread traderen. Og credit spread traderen, han har taget nogen flere handler end vores swing trader. Det blev til ret mange handler, lige godt og vel en 85 stykker. Og hvis vi kigger herover til højre igen, så kan vi jo se, at win-lose rate er egentlig meget god. Altså, vi vinder langt flere, end vi taber. Og det er jo sådan, det skal være. Vi havde lige en ordentlig losing streak her tilbage, og det kom fik vi også betalt for. Men det der er med vores credit spreads er, vi vinder typisk lidt over et R, gennemsnittet R på handlerne, men når vi så taber, så taber vi godt og vel 2 R på dem, og nogle enkelte handler har vi faktisk tabt noget mere på. Og det er simpelthen fordi, at den måde, som den her strategi er samlet op på, der kan vi bruge R-metoden. Jeg skylder stadigvæk at forklare R-metoden. Så, igen, handel med optioner, lidt mere avanceret, noget mere avanceret, og credit spreads, noget mere avanceret igen. Så sådan er det. Vi kigger her på samleren og kan se, at vi startede året ud med credit spread taber med at tabe 7.000, altså 7% af vores konto i første måned. Og hvis vi lige, altså vi har gennemgået det før, men hvis vi lige hurtigt går over og ser, hvad er det? Jamen, vi startede simpelthen måneden med at tage nogle drøje hug, i særlig grad den her handel her fra SPX her, den 17. i første, den nappede lidt, og så har vi bare samlet set ikke helt været i stand til at vinde det igen, og det var noller. Så nede 7.000 til at starte på, så vandt vi lidt tilbage i marts, satte lidt til igen i april, og satte yderligere lidt til i maj. Og det her, det var særligt noller her 1. maj, da jeg gjorde det her op og var nede 9.500 kroner af en 100.000 kroners konto. Det er 10% godt og vel, vi var nede. Det var jeg ikke videre imponeret over. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Og husk på, at jeg har taget alle de her handler, så jeg synes egentlig personligt, det var lidt træls. Maj måneds trading, der vendte det lidt, vi fik handlet, hentet noget af tabet igen, og juni måneds trading var helt fantastisk. Så der har vi faktisk vendt tabet med godt og vel 25% på en måned. Det er lidt vildt, det har også været en særlig god måned. Ud af de mange trades, vi tog, vi kan lige gå over og kigge på dem her, og vi scroller helt ned i bunden her, ikke? Lægge mærke til, hvor få røde der er her, siden vi gik i gang her. Vi har fra den første handel her, den tabte vi her, nej, det retter her, og ned, jamen der kan vi faktisk se, at vi tabte 2 handler på måneden. Dem her, det er juli trades dem her, men vi tabte 2 og vandt betragteligt flere her i juni, og det gjorde så, at vi kom ud med et noget større vundet beløb. Så credit spread traderen har endelig fået vendt lykken, det håber vi holder ved. Jeg er ikke et sekund i tvivl om, at vi ikke bare overhaler, det har vi jo faktisk gjort investoren, men det er min hensigt, min plan, at vi skal op og lave 50% på året på credit spreaderen.
Vi kunne jo se sidste år med vores Tesla Challenge, hvor vi handlede credit spreads kun på Tesla stort set fra september frem. Der fordoblede vi kontoen på de her 5-6 måneder, og det når vi nok ikke helt i år, men nu ser vi, hvordan det vil læse. 50% skulle vi nok godt kunne nå. Så det var vores markets challenge for i dag. Jeg skylder dig lige at give formen for vores R-system, så det kommer vi lynhurtigt. Det var det swingtrader han arbejder med, så vi hopper lige her over på swingtraderen, lige ruller og scroller ned her. Så måden vi udregner vores R er, at vi tager det R, vi sætter af. Altså i vores tilfælde, så er det jo så 1% af vores konto, det vil sige, det er 1000 kroner. Vi skruer lige 1% her, ikke? 1%, og det vil sige, det er 1000 kroner. Så hedder formlen dit R, altså 1000 kroner, divideret med din købspris, fratrukket dit stop loss, altid er stop loss på dine trades, og det giver dig så det antal aktier, du skal købe. Sådan der. Og det betyder jo så, at det er ikke som sådan din kontostørrelse, der bestemmer, hvor mange aktier du køber. Det gør man jo typisk ved investoren. Han køber jo 20% i hver. Her så er det simpelthen afstanden mellem din købspris og din stop loss, der bestemmer. Sådan er det. Det var vores markeds challenge for i dag. En lynhurtig video, der var noget forsinket. Jeg håber på at kunne lave en af de her videoer godt og vel en gang om måneden. Det er min plan, det er min hensigt. Så håber vi på, at der ikke kommer mere force majeure, der sparker benene væk under mig her i resten af året. Det vil være træls. Jeg håber på, at du får noget ud af den her challenge, de her videoer, hvor du kan se lidt ligesom, hvad udfordringerne og hvad mulighederne er derude med investeringer, swing trading og optioner. Lige nu så har investoren jo klaret det rigtig godt og taget tiden i betragtning, hvor han jo bare købte i januar, ikke rørt en finger, og credit spread trader, han bruger altså nogle timer om ugen på det her, ikke også? Så kan man jo sige, at selvom credit spread traderen er over på 2.000 mere end investoren, jamen så har investoren jo faktisk upside, fordi at han har jo brugt sin tid på alt muligt andet, sin familie og alt muligt andet. Swing traderen, han har fået nogle gevaldige klø. Det må vi rette op på her resten af året, så vi kommer op på niveau der. Hvis du kan lide de her videoer, jamen så tryk like og abonner. Giv mig gerne en kommentar dernede, hvordan er det klaret for dig her i år? Hvad handler du egentlig derude? Handler du aktier som investor og køber og holder dem for evigt? Trader du lidt? Prøv at finde de her momentumer. Er du i gang med optioner, eller hvad laver du egentlig? Og lad os få en drøftelse af det derude. Ellers vil jeg bare sige tak, fordi du ser med. Jeg håber at se dig igen her snart til en ny video.